Det skyldes jo tidligere udvalgsbeslutninger og tidligere byrådsbeslutninger om det, der hedder sammenhængende borgerforløb, som gør, at vi skal spare. Og det betyder selvfølgelig færre medarbejdere omkring børnene. Jeg blev rigtig gal, fordi at vi havde jo den her klippekortsordning, hvor der så bliver taget halvdelen af det nu, så de ældre de får kun halvdelen af deres klip. Jeg er rystet over omfanget, og jeg er rystet over de konsekvenser, det kan få for børn og unge i byen. Så hænger der igen sparekniv i luften over kommunale velfærdsydelser som børnepasning, folkeskole og ældrepleje i Odense Kommune. Børne- og ungeforvaltningen skal omprioritere for i alt 43 millioner, hvoraf de 26 millioner skal spares helt væk. Ældre- og handicapforvaltningen er pålagt at spare 19,6 millioner i 2019, noget der anslås at kunne koste 60 stillinger. Der er jo skabt omkring 60 medarbejdere, men det er sådan lidt et tal, vi ikke sådan helt kan stole på, fordi vi har jo faktisk også rigtig mange ledige stillinger i ældre- og handicapforvaltningen. Vi har pt. 64 ledige stillinger, hvor de 44 det er socioassistenter og hjælpere. Så vi håber på, at de medarbejdere, vi er nødt til at sige farvel til et sted, dem kan vi ansætte et andet sted. Og det betyder rent faktisk, at vi kan hjælpe nogle af vores kollegaer ude i driften med at løse de problemer, vi har med at rekruttere. For et af de helt store problemer, vi har, ikke alene i Odense, men i hele Danmark, det er, at vi mangler hænder. Vi mangler varme hænder. Vi mangler uddannede hænder. Og så sent som her onsdag kunne man jo høre radioen, at der var et stort frafald på uddannelsen til social- og sundhedshjælper og assistentuddannelserne. Og det er et rigtig stort problem, for det betyder, at vi er nødt til at have vikarer til at dække de ledige stillinger, vi har. Vikarer er dyrere, og de er mindre effektive, fordi de er jo ikke inde i rutinerne på samme måde som fast personale er. Det hul kan vi faktisk lukke nu, så det kan faktisk være, at det ender med at have, jeg vil ikke sige en positiv effekt, men det bliver ikke helt så stemt, som man måske kunne frygte, når man siger 60 stillinger. I en tid, hvor der kommer flere ældre, vil Odense Kommune nu igen spare på ældreplejen. Noget, der skal ske ved at effektivisere arbejdsrutiner, samtidig med, at man halverer den såkaldte klippekortsordning, hvor de ældre med en ekstra pulje penge fra staten har kunnet vælge ekstra hjælp en halv time om ugen. Besparelser, som måske i første omgang ikke vil opleves så voldsomt hos den enkelte ældre. Skal du have dine briller på? Ja, det skal jeg. Fordi danske socioassistenter gennem mange års sparepolitik er vendet til at være omstillingsparate. Men besparelser, der vil koste på længere sigt, når medarbejderne går ned med stress og fysiske skavanker, sådan at der skal bruges vikarer, som både er en halv gang dyrere og mindre effektive i drift. Det kommer til at få en kæmpe betydning for vores område, og især for de ældre. Men det er svært at sige lige nu, hvad konsekvenserne de bliver, fordi at dem, der passer de ældre, socio-personale, det er nogle piger, der er vant til at rende stærkt på godt og ondt, og nu vil de bare rende endnu stærkere, end de gør i forvejen. Og det kommer jo til at betyde, at de måske går ned med stress. Der er allerede rigtig mange nu, der går ned med stress. Der er også rigtig mange, der får skader på deres bevægeapparat, muskler og ledskader. Og det kommer jo til at få konsekvenser for de ældre senere hen. For det betyder jo, at de skal hen og bruge vikarer. Og så er det, at de ældre de møder en masse forskellige personale. Der skal være en masse overleveringer til hinanden, som måske klipper. Og det betyder, at det får konsekvenser også for patientsikkerheden. Siger socioassistent Christina Bank, der er skuffet over en ny sparerunde i den odenseanske ældrepleje. Jeg blev rigtig gal, fordi at vi havde jo den her klippekortsordning, hvor der så bliver taget halvdelen af det nu, så de ældre de får kun halvdelen af deres klip. Men til gengæld så får kommunerne jo tilført et bloktilskud, men det vælger de jo så ikke at bruge på det, der ellers var klippekortordningen førhen, så bruger de det jo alle mulige andre steder. Og det er det, vi også bliver så frustreret over, det er, at byrådspolitikerne, de bliver så sure, når Christiansborg, de kommer med øremærkede penge til nogle områder. Men vi ser bare, at det er nødvendigt, fordi ellers så bliver de penge spredt ud på alle mulige områder, som måske ikke lige synes, vi har brug for en indsats. Og så er det ikke kun ældreplejen, der kommer til at mærke nye spareknive, når de politiske udvalg for de kommunale forvaltninger i disse dage udmønter budgetterne for 2019.
svinger jeg mig i salen og rider langt, langt bort. Børne- og ungeforvaltningen fik godt nok tilført ekstra midler i alt 16,9 millioner, da et enigt byråd i årets budgetaftale satte penge af til blandt andet flere sundhedsplejersker, mere undervisning af ordblinde og fritidstilbud i yderområderne. Men da børne- og ungeforvaltningen i lighed med de andre forvaltninger skal følge gamle beslutninger om at foretage en række effektiviseringsanalyser, hvor pengene på forhånd er skrevet ud af budgetterne, så skal der i dagtilbud og folkeskoler findes besparelser og omprioriteringer for i alt 43 millioner kroner. Noget, der kommer til at koste både pædagog- og lærerstillinger. Altså mit håb og også min formodning er, at vi ikke skal give særlig mange medarbejdere en fyreseddel. Vi skal undvære nogle medarbejdere, men der er så stor en omsætning i den her store arbejdsplads. Altså der er jo 6.500 medarbejdere, og der er hele tiden nogen, der skal på pension, eller efterløn, eller barsel, eller få nyt job, eller flytter. Så mit håb og min formodning, det er, at vi kommer ikke til at se masse fyringer, men helt garanteret, det kan jeg jo ikke, at nogen skal fyres. Sagde børn- og unge rådkvinde Susanne Crawley, efter at det politiske udvalg var blevet præsenteret for et sparekatalog med en lang række reduktioner på skole- og daginstitutionsområdet. Lige fra nedlæggelse af central vikarpulje og tilskud til ekstra undervisning på Voldsmoseskolerne, til indskrænkning af åbningstider i børnehaver og vuggestuer og generelle rammebesparelser, som skolerne og institutionerne selv skal udmønte. Altså, jeg synes jo ikke, det er små penge, og det er mange penge, som har store konsekvenser. Jeg kan se, det kommer til at ramme, og det beskriver man jo også selv i budgettet, jeg kan se, det kommer til at ramme de yngste, det kommer til at ramme skolebørn, det kommer til at ramme tidlig indsats, det kommer til at ramme alle, på alle de parametre, som kommunen i virkeligheden gerne vil løfte sig med. Siger pædagogernes formand, Rikke Hunsdal, der ellers havde set frem til, at det var slut med at spare på kernevelfærdsområder i Odense Kommune. Jeg har set det forandre sig fra, at der var nogle trygge fæstninger omkring mine børns hverdag, til at det blev nogle skrøbelige korthuse, hvor et barn med særlige behov, personale med udfordringer, små bitte ting, har kunne fået det hele til at falde. Klippet her er fra en af mange forældredemonstrationer i de år, hvor der i kølvandet på den økonomiske krise blev gennemført store sparerunder på daginstitutioner, skoler og ældre og handicappede. Velfærdsforringelser, som et byrådsflertal havde besluttet at ville genoprette med den skattestigning, der blev vedtaget i forbindelse med budgetforliget i 2016. Man løber stærkt. Altså, det betyder jo noget, når man er alene med rigtig mange børn. Det betyder noget, når jeg i dag, så sent som i dag, hører, at en pædagog er alene med 16 børn her i morgentimerne, inden der kommer en kollega. Selv med en bedre normering, og selvom de penge ikke er kommet væk, så er det da ærgerligt, at kvaliteten ude i institutionerne skal forringes yderligere, så det giver færre muligheder for, at man faktisk kan få et arbejdsliv, man kan holde til at være i. Skattestigningen, den såkaldte velfærdsprocent, har betydet, at der er kommet flere penge til børn, unge og ældreområdet i 2017 og 18. Men da Odense Kommune, sammenlignet med landets andre store kommuner, har ligget langt nede på listen over normeringer i daginstitutioner og midler til folkeskole, ældre og handicappleje, så gør det ondt, når der igen skal spares i et system, hvor man skal finde pengene internt i de forvaltninger, der arbejder med de borgernære velfærdsydelser. Det er jo rigtig ærgerligt, at man ikke fra borgmesterens side har været bedre til at se det her. Man har vidst, at det her sammenhængende borgerforløb, det vil betyde rigtig, rigtig mange penge, der skal spares både i eller handicapforvaltningen, men også i børne- og ungeforvaltningen, og det har også været det i BSF. Det burde man måske have været lidt bedre til at tilbagerulle og sige, det rådrum, vi har rent politisk, skulle vi ikke bruge det til at sige, at den manøvre, man har lavet, igen i et budgetforlig for 2016, hvor man skulle finde nogle penge over få år. Det er simpelthen for mange penge på for kort tid. Det skulle man have haft bedre tid til. Men det gør så, at vi står i en lidt ærgerlig situation i dag. Vi ville også gerne have haft et interview med borgmester Peter Rabeck Juhl, men borgmesteren kunne ikke finde tid i denne uge, hvor vi ville have spurgt om det rimelige i, at man i en stor kommunal økonomi med en årlig omsætning på 12-13 milliarder, skal slås med sparekrav internt i de forvaltninger, hvor man arbejder med de borgere, der har brug for velfærdsydelser. Altså, vi ved jo,
at der ligger 150 millioner i kommunekassen. Og det vil byrådspolitikerne, de skal åbenbart ligge der. Og dem tænker vi, hvorfor sætter de ikke dem ud i spil, nogle af de penge, og så bruger dem på de ældre også, blandt andet. Og vi har jo tidligere snakket om, at for eksempel hele anbringelsesområdet kan komme til at presse på daginstitutionsområdet helt, helt ekstremt, hvis der pludselig kommer en masse anbringelser. Men det er jo byens problem. Det er jo hele byens problem, det her. Det er borgere, det er studerende, det er hele forældregruppen, som nu kan se, hovsa, vi troede, vi havde betalt mere skat for at få en ekstra service. Den bliver så langsomt trukket i land igen. Og når man mangler at skrive demografien ind, for eksempel i det nye budget for en børnetalsstigning de kommende år, så kan jeg jo godt regne ud, at det bliver status quo, hvis man får en skattestigning igen på 0,2%. Det vi gør her, det kan man sige, er et skridt tilbage i forhold til den retning, som vi har sat, og som jeg egentlig er overbevist om, at vi stadig følger.